Yes, YouTube, så starter vi lige fra den af. Tjekker lige min befigure, hvis jeg bliver hvad den kan. Nej. I dag lægger jeg den her video ud, og klokken er det er den 25. Serveren er ikke oppe, fordi at det er opdateret dagen efter vi lagde videoen ud. Det er en lille infovideo den her, den skal være meget hurtigt, for jeg skal sove og sådan noget. Okay, vi sover. Nej, men i hvert fald. Der kommer en giveaway på den. I skal bare skrive i kommentaren, jeg deltager, og så trækker vi op. Hvem der får en wireless plads. Nej. Hvem der får VIP hedder det. VIP, den kan man gøre en hel masse ting. Ja. Og så fra i den 26. begynder jeg at lave commentaries. Så det er fra den 26. og frem begynder jeg også at lave commentaries. Skriv det. Jeg ved ikke om man ikke kan på en anden kanal, men jeg overgår sgu ikke lige over at lave en ny, fordi jeg har 4-5 kanaler op. Jeg har failet med dem alle sammen, og jeg gider ikke mere nu. Så det bliver på den her, og hvis vi har på den anden, så laver jeg en anden. Men så skal det også skrives i comments på den her. Men YouTube, det var